Morten Carlsen. 1-4 i lokalopgøret mod FC Roskilde. En lige kamp, men vi taber i dag. Hvad ligger til grund for det? Det gør, at vi selv dummer os. Som du selv siger, så er det en lige kamp, og vi har de muligheder, vi skal have. Men vi skaber nogle situationer for os selv, som gør, at vi får to røde kort, og så kan man sige, så gør vi vores chancer markant mindre for at lykkes, og det er selvfølgelig vores resultat. Hvordan ser du ellers kampen fra start til slut? Vi får jo en fornuftig start, hvor vi kommer foran med 1-0, og derfra? Jamen, altså, det har du ret i, men jeg føler lidt, det er ikke spild af tid, men det er i hvert fald nytteløst, når vi ender op i en situation med at spille 9-11, så er det lidt svært ved lige pt. At se det gode i, at vi kræver en håndfuld chancer, og vi kommer foran 1-0 og spiller ind i en fin første halvleg, men det er ikke det, det handler om for mig. Det er mentaliteten og, hvad kan man sige, tanken på det mere end sin egen opgave. Og hvad nu? Troen er vel ramt efter det her nederlag med to røde kort og 1-4 i bagagen? Jamen det er klart. Jeg står og snakker om gode ting efter Næstved og Thisted, og hvor vi får ikke de point, vi føler, vi skulle have. Og langt hen ad vejen gør vi jo de rigtige ting i dag for at lykkes, men så gør vi så også selv vores del til, at vi ikke lykkes. Så selvfølgelig er vi ramt. Vi er nede, og det må vi arbejde fra. Nu skal der vel laves lidt om på holdet til den sidste hjemmekamp her i efteråret. Du skal rokere lidt. Jamen, selv sagt, når vi har to midtstopper ude til næste kamp, så kommer der nogle rokeringer, og hvordan og hvorledes vi løser. Det har jeg en idé om, men nu må vi lige se ugen an, og så er vi klar igen søndag.